hej og velkommen til Sandras YouTube-kanal endnu en gang, og velkommen til Andedel. Nu er vi så i Frederiksberg Have, og vi håber på at finde nogle fugle, som jeg ikke har til min fotosamling. Så glæder jeg til, når vi holder jer opdateret undervejs og finder nogle fugle her. Slut herfra og se senere. Hej!